Når nu det bare skal regne, så kan vi jo lige så godt få vasket gødningsbrederen og såmaskinen af. Så det er virkelig utroligt med det regnvejr. Jeg glæder mig til at være med i Follow og Farmer, og jeg har fået at vide, at det skal være fagligt, og det skal være lidt nørdet, eller måske meget nørdet. Så det ser jeg frem til. Det tror jeg, det bliver rigtig sjovt. Jamen, så er vi kommet i marken med supersåmaskinen, og jeg har været hen og kørt et par omgange. Konklusionen er, at det kører, og hvis ikke det havde gjort det, så havde jeg, heller ikke fortalt det. Det vi har lært, det er, at den her rotorhav, den har ikke en slæveplank hernede. Og det gør faktisk en kaster med jorden, så det er på ønskelisten. Det er en slævplank mellem rotorhavn og parkvalsen, så vi får jævnet af. Meget fint suppe der, hvor hjulene har kørt, og knap så fint der, hvor hjulene ikke har kørt. Så en frontlift på traktoren, en dækpakke, så det er ens. Det er også på ønskelisten. Og hvad har vi ellers rode med? Vi har været hen og strips de her såtrakte op, fordi at de forstyrrer lidt det fine såbed. Og så har vi ladet dem her være nede, som lægger gødning ud. Det gør de så ikke i øjeblikket, fordi at da vi skulle bredsprede gødning, det er jo kun startgødning, vi tilfører med den her, der havde jeg lige glemt at trække den mængde fra. Så den er altså fuldgødet med centrifugalsprederen. Derfor kører vi ikke gødning i den her mark. Men så får vi et forsøg, fordi det her, det er en delmark på cirka en tredjedel, og så er der to andre marker, og der lægger vi gødning ud. Det kommer til at ligge cirka her, så de ligger de der omkring 5 cm fra rækken. Og så er vi hen og vende liftarmene om, så geometrien er anderledes. I øjeblikket kører den faktisk rigtig pænt ret, og topstangen er også ret. Så den kører ret stabilt. Det er meget positivt. En anden ting, vi har konkluderet, det er, at vi skal have sat den originale efterhav. Den vil gøre sig godt herinde under rammen. Og den kunne sagtens sidde på den ramme her. Der er masser af plads, så vi lige fik jævnet af, inden såmaskinen kom. Vi rykker ind i laden, og det her super såsæt. Der skulle jeg lige se, hvordan det passer med rækkeafstanden, så jeg har lavet sådan en test herinde på maskingulvet, og kan faktisk se, at det er ret nøjagtigt 50 cm, der er for hver såskær det over af. Og så kan man se, hvordan den ligger gødningen sådan lige lidt til siden for såskæret. Så det er egentlig altid os. Og herover der er der faktisk kommet nyt gear hjem. En slæveplanke, som jeg jo tidligere har fortalt om, stod på ønskelisten. Nu er den kommet hjem, og hovedårsagen er nok, at jeg har en kollega på, han bor så på Lolland. Han har en rotorhav med en til, lidt større. Han har slæveplanke på. Så allerede der har vi jo en skarp situation, kan man sige, i forhold til at investere i en slæveplanke. Men formålet er jo også, at slæveplanken ligesom kan holde på jorden her i rotorhavn. Så den kommer til at sidde lige her, så vi kan holde jorden inde i rotorhavn, og vi kan planere fuldstændig af, inden tandpakkervalsen kommer. Så det glæder jeg mig lidt til at se, om det kommer til at virke. Så er der kommet de der 50 mm regn. Jeg tror, der er nogen, der har fået mere end det. Faktum er, at der er kommet rigtig meget regn. Det tror jeg, der er i det meste af landet. Vi skulle gerne slå de der 15 ton sukker per hektar, så vi skulle ud af starthullerne og få slået de roer der. Det har vi så også fået gjort. Det skulle nok ikke have gjort. Så blev vi færdige med pindfingeren. Den er svaret fast her. Jeg er så heldig at have en god bekendt, der er tegnsmed. Så jeg kan ikke selv tage æren for svejsningen. Desværre, det vil jeg gerne.
Ja, jeg vil lige komme med en status her fra gødningsområdet, hvor der er en hel masse tomme sæk. Og det er der, fordi at hveden den er færdiggødet. Nej, den er ikke færdiggødet, men den er gødet op til de der 160 kilo N på nuværende tidspunkt. Og når først der kommer noget varme, så tror jeg virkelig, at den begynder at stikke af med alt det kvælstof. Og her der kører vi et test med de bagerste fosfor. Der er kommet nogle flade lapper på her bagved. Ja, som tidligere vist, så på den her hav, der kører vi lidt forsøg med, hvor store de her sidste gåselapper på den sidste skiveplanke, hvor brede de skal være, hvor meget gennemgang der skal være her imellem dem. Og det næste, man kan begynde at tænke på, det er, hvor aggressivt de skal være indstillet lige nu. Der ligger de meget ned. Jeg mener, formålet med dem, det er, at de knuser knoldene frem for at jævne, og derfor kunne jeg godt tænke mig at få nogle bredere lapper på, det har jeg så fået. Og konklusionen er, at det virker, hvis det er tørt. Det er ikke nogen fordel, hvis det er vådt. Kan man næsten se herhenne på skæveplanken i midten. Hvis man kører gennem noget våd jord, så er det ikke nogen fordel. Men jeg tror, at den skal justeres i ophænget her, så den kommer op, sådan så angrebsvinklen bliver lidt mere aggressiv. Vi får en lidt mere aggressiv stilling på de her plader. Det er nok lige i år, det var den helt store forskel, men nu har vi jo gode erfaringer med nogle tørre forår, historisk set, og der mener jeg simpelthen, at knoldene kan komme igennem her indenunder, og så kan de blive knust, inden at rotorsmuglen kommer og ligesom trykker jorden til igen. Som I kan se herude, så lykkes det jo omkring langfredag at få sået vorbyg direkte efter bruger. Stubhav en gang ved den gamle Vibo Flexhav. Og så kan man jo konstatere, at mit dræneprojekt, det er ikke, der er ikke den store succes. Der står i hvert fald rigtig meget vand. Spørgsmålet er, om der nogensinde har stået så meget vand. Og det var jo ikke meningen. Men der er sådan set sket noget, og man kan sige, at vi har udbedret skaden et sted, men kan konstatere, at der er nok også en skade et andet sted. Her der har vi den anden side af vandhullet, og jeg ved ikke, om I kan huske, der var et hul i jorden, hvor jeg mente, at man skulle grave op, og det har jeg jo så været hen og gøre. Og det skulle gerne trække lidt mere, end det gør nu. Så der må være et problem et eller andet sted. Men det trækker trods alt, det er jo bedre end ingenting. Ja, og hvem har så lavet alt balladen? Jeg har den her, hva'? Så er det slut med at ligge og suge vand i drænrøren, der skal fjerne vand fra markerne, hva'? Du går ind over skællet og skam dig. Så er det blevet tid til en status for hvidkålen, og man kan sige, at den nyder regnvejr, den nyder at være færdiggødsket, og der er sådan et overview her. Den er begyndt at strække sig og blomst, og der er lidt ukrudt i den. Den har fået en split behandling med bælkar. Har ikke helt været nok, eller også har timingen ikke været perfekt. Men det går jo nok. Her der er en afviger. En raps, den skal ikke være der. Den her, den vil ikke komme til at sætte frø, fordi ja, den er blevet gode. Og jeg tror, den har haft et psykisk nedbrud. Og jeg skal hilse at sige, at en majtærsker, der høster kål og får grønne kålhoveder ind i sig, den skal ikke stå ret lang tid i maskinhuset, så er der en anderledes aroma i hele maskinhuset, og den var ved i rigtig lang tid. Tak fordi I så med, og jeg glæder mig til at vise jer næste afsnit af Follower Farmer. Må ikke, at vi får noget varme og forhåbentlig noget tørvejr, og så tænker jeg, at der er rimelig godt gang i sprøjten på det tidspunkt. Der er nok nogle vinterafgrøder, der skal vækstreguleres. Og forhåbentlig er vi færdige med at så for de sidste forårsafgrøder. Så tak for den her gang og på gensyn.